Nå, Tove, så skal vi snart på scenen. Ja, jeg er meget nervøs, men det skal jeg være. Har du øvet dit? Jeg har øvet, ja, det har jeg gjort, ja. Det gør. Glæder mig. Ja, det gør jeg også. Ja, vi er snart klar til at gå scenen. Hvad siger du? Jeg siger det til Tove, det skal da nok gå lidt. Skal du ikke være nervøs? Ja, det er jeg, det skal jeg være. Ja, man skal være lidt nervøs. Ja, det er det. Ja. Det er faktisk ikke lige noget. Nej, du er også her fra den. Du er noget fuldstændig andet. Er du ikke nervøs? Nej, ikke med. Ikke har med. Klarer du at være det inden? Ja. Nogle gange. Nogle gange, men jeg tror, at jeg skal ikke rigtig se oplæsning som performance. Altså, for mig er det faktisk meget sådan dit måde. Jo. Jeg tror, at jeg skal kunne tekste meget eller sådan noget. Jeg kan godt blive nervøs. Hvad hedder det? Hvad er der nede? Der er min pumpgun, og så er der min gummipik, og så... Og hvad er der med? Nej. Der er ingen stoffer, veninde. Nej, jeg synes, man, no drugs. Nej, desværre. Dem har vi spist. Nå, okay. Jeg har mit coke her. Ja, men det er jo ret så enkelt. Hvad med dig? Ja, jeg har også lidt cola her. Nå. Skål! Jeg ved ikke, er du færdig, Dennis? Skal du bruge os mere? Skal vi udnyttes mere af det? Nej, nu sætter du det ikke til nu. Ej, det er svært. Vi har været i alle blandt. Vi har været der.